God aften og velkommen til 1999 musiksignaler for videoter. Mit navn er Kim Schumacher, og jeg er manden, som skal være din rejsefører gennem de næste 40 minutters rundtur i musikvideoens forunderlige verden. En verden, der ofte handler om drenge og piger, om nøgenhed og følelser, om skønhed og aparte indfald. En verden fuld af bizarre idéer, som ofte er vigtigere og bruger mere plads end almindelig banal hverdagsbeskrivelse. En verden fuld af tempo, farver, hurtige klip, kostymer og flotte billeder. Og hvorfor titlen 1999? Ja, der er nogen, der tror, at det nok skyldes, at Danmarks Radios postnummer netop er 1999. Andre er godt klar over, at det amerikanske musikfænomen Prince har en plade ud, 1999. Og et og andre har lagt mærke til, at 40 minutter, ja, det er sådan rundt regnet 1.999 sekunder. Og så er der de af os, der kigger ind i fremtiden og synes, at 1999, det er egentlig også årstallet, som ikke er så forfærdeligt langt væk. Og 1999 går dermed hen og bliver en markering af, at fremtiden, det er nu, at musikvideo, det er en ny kunstform med egne udtryk, der ser dagens lys, eller i hvert fald TV-skærmens.